Berlin 1904. En historie om naverne, som gik på valsen. En gruppe naver sidder og venter på en ny skræddersvend, som kommer fra Danmark. Så snart de ser ham, så spørger de, haben Sie Geld? Men Niels, han har ingen gæld. Det har han lært hjemme på husmandsstedet på Fyn, hvor faren ikke synes det var fint at have gæld. Så han svarer, nej, jeg har ingen gæld. Og det andre synes jo, det var en mærkelig svend, som ikke ville give en omgang. Skræddersvend Niels Andersen, han er 19 år, og han er på valsen. Han har taget den lange vej fra Flemløse på Fyn og til Berlin, hvor han vil lære sig mere inden for sit fag. Mange skandinaviske håndværkere var ude at rejse på den måde før 1. verdenskrig. Og traditionen var, at man blev borte minimum 3 år og 1 dag, og altid var mindst 500 kilometer fra hjemmet sit. Efter hvert lærer Niels sig dagligt tysk, og falder helt godt til i den skandinaviske gruppe af håndværkere, som var med på valsen. Niels skriver flere kort til sin storebror, som tidligere har været i Berlin, og inviterer også sin favoritsøster, Christine, ned for et besøg. Efter 3 år er det tid til at drage videre ud i den store verden, og nu står Paris for tur. Vel ankommet i Paris forstår han jo snart, at her bliver sproget jo endnu vanskeligere for ham, og han trives ikke så godt der og rejser derfor efter kort tid videre til London. Her får han arbejde i Regent Street, stedet hvor skrædderierne og tøjforretningerne ligger tæt i tæt, og hvor folk fra hele verden kommer ind om for at få syet deres jakkesæt. En dag kommer der en maharaja, en indisk konge, ind i forretningen, og han bestiller 24 jakkesæt, 12 sorte og 12 hvide. Der bliver der jo hurtigt brug for de mange skandinaviske skræddersvende, som arbejdede der, og de havde arbejdet i lang tid fremover. Så en dag i 1908 kommer brevet fra søster Christine, som nu bestyrer et sæbehus i Hobro i Østjylland. Hun skriver, at hun har en ung pige i forretningen, som hedder Maren, og hun foreslår, at Niels tager turen hjem til Hobro for at tage et kig på hende. Men Niels, han vil nu hellere tage videre til New York i USA på sin navertur. Men da hans mor også beder ham komme hjem til Fyn, før han eventuelt drager til USA, føler han sig presset til at tage den lange turen til Danmark. Her præsenteres han for Maren, som jo er en rigtig flot dame, men Amerika trækker vist stærkere i ham. På turen tilbage til London gennemtænker han situationen nok en gang, og så skriver han et brev til Maren, hvor han spørger om hendes råd om, han skulle starte en egen tøjforretning i Hobro. Og efter en stund, så svarer Maren på brevet. Hun skriver, først i dag kan jeg give dig et frejdigt og glad svar, men så får du have mig, som jeg er. Du må ikke vente med noget stort af mig. Jeg er så fattig på godhed. Det falder mig så vanskeligt at give dig et svar på spørgsmålet angående din forretning. Det skal du gøre, ligesom du synes bedst. Det må du jo rådslå dig med Herren om i stedet. Han skal jo gøre det, som tjener os bedst. Jeg kan sige dertil, at jeg holder af at være i byen, og særligt hvis jeg kunne være i nærheden af min kære Christine, som jeg er kommet til at holde så meget af. Og ikke som jeg vil, kun som Herren vil. Han gør alt på det bedste for os alle. Sådan skrev Maren. Hun ville altså gerne have en skræddersvend, som kunne drive forretningen i samme by som hendes bedste veninde Christine, så det afgjorde sagen. I 1911 står brylluppet i Hobro, og ret derefter starter Niels og Maren op forretningen Tøjhuset Hobro. Epilog. Senere boede Niels og Maren resten af livet i Hobro og kom aldrig til Amerika, eller afsted nogle andre steder til udlandet. Da jeg var barn i 50-tallet, hørte og så vi ofte historier fra turen vist på farfars fine episkop, eller balloptikon, som det også hedder, og alle hans mange postkort fra Berlin.
Han drømte forresten resten af livet om turen til Amerika, og vi fik gerne oplæsning fra bogen Flugten til Amerika, hvor gaderne jo var brolagt med guld. Farfar var en af de første, som fik radio, et krystalapparat, og brugte mange timer på at sidde med hovedmikrofonerne på og lytte efter de udenlandske stationer. Hans store drøm var at komme på en tur til månen. Men han døde desværre 8 år før Neil Armstrong satte sin fod der.